Nu har jeg pillet kødet af hummerne, de 5 første små kogte danske, og jeg har skrevet ned, hvad de vejede, da de var kogt, og hvor meget kødmængden vejer. Og det, der er lidt interessant, det er, at man kan se, at kødmængden er på mellem 27 og 30%. Og jo større hummeren er, jo mindre procent kød indeholder den. Det her det er den største, den indeholder 27% kød. Det her det er den mindste, den indeholder 30% kød. Og kødmængden er faktisk kun 6 grams forskel på de to her. Mens vægten er på henholdsvis 418 gram og 354 gram. Så det bliver lidt spændende med de store hummer, når jeg får pillet dem, og så se, om det stadigvæk gælder, at jo større de er, jo mindre kødmængde har de. Jeg tror det, men det vil vise sig. Og her har vi alle skallerne fra de 5 hummer, og de skal laves til en lækker hummersuppe.